Jeg slår på det halv time, du ved. Og så vandt han igen. Fælde det også fint, at fucking slå. Hvor er han? Der er han. Ind til træet, ind til træet. Hvorfor fløj jeg op i luften? Han der. Okay, fuck this shit! Fuck dig, Mercy. Gå væk med dig. Oh my god. Jeg prøver at gå for indlæns. Med mine hænder? Stav for helvede! Skibidi toilet! Skibidi skibidi toilet! Skibidi toilet! Skibidi skibidi toilet! Du har en Class of the fuck Titans, it. Og I døde aldrig, mand! Kraft edme lang tid, mand! Ja, nu kommer han igen, nemlig. Ja, det er pisse, jeg tænker, han gør det. Jeg kan ikke få hoppe her. Hvad kan han, laver du? Healing! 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 Nej! Hvad er det, Mike? Hvad the fuck? Hvad prøver at heale? Hvad med at heale? Healing? Nej, hvad med du får en... Det lå... Jeg lå op i stedet.